Højre bold. Ja. Hvor mange ting har du så at holde øje med? Ja. Så tæller den der jo stadig. Gør den ikke? Jo, men ved du, den lægger vi væk. Ja, så er det 7. Så er det nemlig 7, fordi hvis vi fjerner den, så er der kun 7 ting at holde øje med. Og hvis vi så fjerner den her også, hvor mange ting er der så at holde øje med? 6. Lige præcis. Der bliver færre og færre ting, og det er jo heldigt, fordi du har kun 2 øjne, ikke? Så nu er vi allerede nede på at være nemmere at holde øje med. Okay? Yes. Så vi har fjernet de der 2, og så har vi den klassiske bold i midten, som man skal holde øje med. Men problemet er, at når jeg lægger dem i tasken, så springer de af sig selv hernede fra. Så lander de oppe i koppen igen. Og det er jo forbandet, fordi så tror man lige, man ikke skal holde øje, og så skal man alligevel holde øje. Hvis vi nu tager og lægger den her bold væk også, så prøv at se, så er der faktisk hoppet en bold her op igen. Og hvor mange ting er det så at holde øje med? Hvor mange? Ikke? Ja, lige præcis. Fordi herinde der skulle også stadigvæk 3 bolde. Og så kunne det godt begynde at tyde på, at jeg havde flere bolde, end jeg sagde, jeg havde. Men hvis vi lægger 3 bolde væk og har 3 kopper på bordet, hvor mange bolde er der så at holde øje med? Ikke nogen. Lige præcis. Men problemet i virkeligheden, det er, at hver gang jeg taler, og det gør jeg meget, det har jeg nok lagt mærke til, der er nogen, der begynder at få sådan en hylden for ørerne. Så når I ser på mig, så glemmer I at se ned på bolden. Og prøv at se, hvis I ser på hovedet, så ser I ikke på bolden. Hvis du prøver at løfte den der. Så var der endnu et hoved at holde øje med. Og hvis du prøver at se på den der, så er der endnu et hoved at holde øje med. Og det er faktisk sådan, jeg har tjent alle mine penge. Og der er der trylle med bolden. Og det er derfor, I ikke skal spille om penge i det her spil. Sådan der.